Først var der intet. Så blev der skabt historie. Og i dag kan du opleve historierne i Sagnlandet Lejre. Nu skal vi besøge Sagnlandet Lejre, og det bliver forhåbentlig rigtig sjovt. Sagnlandet Lejre, også kaldet Forsøgscenteret, blev åbnet i 1964 med det formål at undersøge, videregive og genfortælle historier og myter fra forhistorisk tid. Grundlæggeren hed Hans Ole Hansen. Hans far var en kendt dansk forfatter, som havde stor interesse i historien i Lejre. Nu skal vi så ud på Allehelgensturen. I gamle dage troede man på en masse mærkelige ting, og dem er vi i gang med at opleve nu på Halloween-turen. Ej, det er fordi, at jeg var ude at tænde bål. Og I kender godt. I kender godt glødende kul. Dette er en af de skuespil, man kan opleve om gamle historier for Lejre og omegn. Kludetræet er et af de mange myter, der er her ved Sagnlandet Lejre. Det er, hvor du har en klud, og så sætter du den på træet, og så får du ønsket opfyldt. Nu sætter jeg en klud på. Og ønsker. Igennem tiden har Sagnlandet ændret sig meget. I starten byggede man en jernalderlandsby, og senere fik man lavet stier, hegn og krat, så fik skabt en mere naturlig bevoksning. I dag er der værksteder og workshops, som underviser i ældre tid og viser gammelt håndværk frem igen. Sagnlandet har igennem tiden haft stor betydning for, hvordan børn har betragtet historisk og forhistorisk tid. Vi har også haft rigtig mange gode oplevelser i Sagnlandet. Det har betydet rigtig meget for faget historie. Det har også bare været sjovt og hyggeligt at være i Sagnlandet. Sagnlandet Lejre.